Forskere har for nylig opdaget lovende tegn på liv på exoplaneten K2-18b. De har i K2-18b's atmosfære fundet spor på 2 molekyler, der her på Jorden kun skabes af liv, nemlig molekylerne dimethylsulfid og dimethyldisulfid, som her på Jorden primært bliver skabt af mikrobielt liv, som eksempelvis plankton. Planeten er hele 124 lysår væk, så hvordan kan man overhovedet måle indholdet i planetens atmosfære? Exoplaneter er planeter, der kredser omkring en anden stjerne end solen, og vi kan måle på stjernens lys, fordi det rejser hele vejen til Jorden, hvor vi her kan analysere det. Når en exoplanet passerer foran sin stjerne, filtreres noget af stjernens lys igennem planetens atmosfære. Gasser i atmosfæren absorberer bestemte farver, også kaldet bølgelængder af lyset, og ved at sammenligne stjernens lys før og under planetens passage forbi, kan man se, hvilke farver der mangler, og dermed finde ud af, hvilke stoffer atmosfæren indeholder. Dette kaldes for atomernes absorptionsspektra, hvor de manglende farver viser sig som mørke linjer på et kontinuerligt baggrundslys, og dermed fungerer som et form for fingeraftryk for atomerne.